Hej, jeg hedder Sebastian Overgaard, og jeg har skrevet en bog, der hedder Snyd dig glad. Og den er rigtig god til at skygge, hvis man får solen i øjnene. Men faktisk så kan den også det modsatte. Fordi den kan faktisk også fjerne en skygge fra ens liv. Den skygge kalder jeg i bogen for din indre livsdæmper. Og din indre livsdæmper, det er den ubehagelige fætter, som sidder og fortæller dig selv, at du ikke er god nok, og pæn nok, og dygtig nok, og klog nok til at opnå de drømme og det, du gerne vil i dit liv. Det er også den, der fortæller dig, at ting det skal nok gå galt, og du må hellere passe på. Du skal virkelig passe på med at tage chancer, fordi så går det virkelig, virkelig galt for dig. Den her livsdæmper har jeg selv levet med i mit liv, og så er lige solbriller af. Det er ikke så pænt at sidde med solbriller på, når man snakker til folk. Men jeg har selv levet med den her livsdæmper, fra jeg var ung, og har udfordret den igennem min voksentid ved at gøre det, som er mærkeligt. Fordi hvad sker der ved begrebet mærkeligt? Mærkeligt, det er et negativt begreb i vores land, fordi at, vi synes, at han var mærkelig, eller det er godt nok mærkeligt det her. Men det betyder jo faktisk, at det er noget, du kan mærke. Det er godt. Det betyder, at du er til stede, du kan mærke noget. Så i bogen her, der giver jeg nogle eksempler på, hvordan du egentlig kan være mærkelig, og på den måde komme mere i kontakt med nuet og dig selv og dine styrker, og nu lyder det meget selvhjælpsagtigt, men det er det ikke i den her bog. Den er meget let tilgængelig, og en lille advarsel. Den har faktisk fået folk til at sige deres jobs op, og stoppe kæresteforhold og mange andre ting. Så man skal ikke læse den, hvis man bare vil fortsætte som det, som jeg i bogen kalder for en komfortzone zombie. Men prøv. Siger du ikke er løgn? Det er ikke løgn. Okay, så hvad er det, du siger lige præcis, der ikke er? Ej, jeg skal finde Jo. Okay, ja. Nej, men hvad er det, du siger, som ikke er løgn? Det, jeg siger, som ikke er løgn til dig, ja. Det er, at, altså, det er en people stopper. Vi har den liggende jo i indgangen, og så stopper folk op, og så var der en, der den andet faldt over din bog, og så kigger han ind, og så læser han læseeksemplaret en hel dag. Okay. Ja. Det var ret vildt. Så det er noget... Han var ret opslugt af din bog. Han sagde, at altså, han prøvede at læse lidt i den her, men den var ikke lige så interessant som din, og din var mere til at kunne forstå. Så det var fedt. Men du siger, at det er en people stopper. Hvad betyder det? Det vil sige, at når folk går ud og går ud forbi her, så er det faktisk din bog, som de fanger blikket på. Det er ikke de andre, det er faktisk din, som de stopper op på og læser i. Okay, det er da ret fedt. Ja. Det er da en god reklame for Snyd dig glad, ikke? Det er rimelig god reklame. Og for den hemmelige, som du står bag her i Zoes Galleri på Vesterbro.